For at nå vores ambitiøse klimamål har vi brug for at håndtere store mængder af CO2. CO2 den kommer fra cementindustrien, og den kommer fra fossilbaserede kraftværker eller biobaserede kraftværker. For at håndtere CO2 har vi brug for en infrastruktur til at transportere CO2 fra kilden og til lageret. Alternativt kan man også bruge CO2 til Power-to-X, altså til at fremstille grønne brændstoffer eller til at fremstille nye materialer. Og her har man også brug for en CO2-infrastruktur. CO2 har ligesom H2. Det kan være en gas, der er en lille bit smule CO2-gas i atmosfæren rundt om os. Og det kan være en væske ligesom vand. CO2 bliver til en væske, hvis trykket er højt nok. På Teknologisk Institut har vi udstyr til at tryksætte CO2 op til 400 bar. Det er det samme tryk, som man finder 4.000 meter nede i de dybeste oceaner. Der findes faktisk en tredje fase, hvis vi varmer CO2 op over 32 grader og med et tryk på over 78 bar, så når vi det, vi kalder den superkritiske fase. I den superkritiske fase der er forskellen mellem væske og gas forsvundet. Og der er CO2 et fantastisk opløsningsmiddel for rigtig mange ting. Og derfor er det vanskeligt for materialer at holde til at være udsat for superkritisk, eller for den sags skyld, flydende CO2 i længere tid. Derfor kan vi på Teknologisk Institut kvalificere og teste, om materialerne holder til at blive eksponeret under de forhold. Når vi tester, så tester vi både for short term, long term og rapid depressurization. Det betyder, at vi kan eksponere dine prøver i lang tid, i kort tid og i rapid depressurization, hvor vi så tænker trykket rigtig hurtigt. Det vi tester er de mekaniske egenskaber af dit produkt før og efter eksponering i CO2. Nogle af vores tests er akkrediterede, men de tests vi laver afhænger af dit produkt og dine interesser. Vi tester blandt andet vedhæftning på coatings, men vi tester også mekaniske egenskaber, såsom hårdhed og trækstyrke, på plast og gummi. For eksempel ser vi, at blødgør i PVC er meget opløselige i CO2, og derfor er det en rigtig god idé at få det testet. Det testene viser er, om produktet nedbrydes eller udvaskes i CO2, om CO2'en optages i produktet, eller om den mekaniske styrke mindskes, så produktet fejler. Resultaterne af disse tests kan hjælpe dig til at vurdere, om dit produkt er egnet til lagring eller transport af CO2.